Nu skal du møde Mette og Henrik fra Tistrup. Her bor de sammen med deres to teenagepiger og hunden Naja i et helt almindeligt parcelhus. Den næste måned skal de være med i et eksperiment, der skal teste, hvor meget familien kan spare af vand, når de får skiftet deres gamle vandhaner og termostater ud med vand- og energibesparende produkter fra Damixa. Lige nu der er vi ved at få skiftet vores armaturer i begge vores badeværelser, og i vores køkken og i vores baggang til noget vandbesparende, bedre end det, vi har i dag. Vi synes, det er et rigtig spændende eksperiment, og vi ønsker at passe bedre på miljøet. Så derfor giver det mening for os. Altså, jeg håber jo på, at vi sparer på vandet, og det er jo også noget med vandregningen, at vi sparer nogle penge der. Og Damixa er både banebrydende og innovative. Udover dansk stilrent design, så tager Damixas produkter hensyn til både miljø og de høje vandpriser. Og for familien i Tistrup kan de mange tusind liter sparet vand årligt også komme til at have en markant effekt på vandregningen. Det vores Damixa-armatur kan, det er, at de bruger mindre varmt vand i forhold til traditionel armatur. Man har lavet, kan man sige, indvendigt i armaturen nogle tiltag for at kan man sige, bruge mindre varmt vand, da det er det primært er det varme vand, som koster penge at varme op. Så er der lagt begrænsninger ind i, sådan at flowet ikke er så højt, som det har været tidligere. Og forventningerne til eksperimentet er da også høje i Tistrup. Jeg tror helt sikkert, at vi vil se en besparelse på vores vandregning, uden tvivl. Så min forventning er helt klart, at der ligger besparelser på det samlede vandforbrug over 20%. Så er vi tilbage i Tistrup, og vi har fået afsluttet testen og har resultaterne med, vi skal ind og have overleveret til Mette og Henrik. Så vi er spændt på, hvad det siger til. Hej Kasper. Hej. Velkommen til. Tak. Kom ind for. Tak. Jamen, så er vi tilbage, og vi har resultatet med til. Er I spændt på at se, om der er noget at spare? Vi er så spændt. Absolut. Ja. Wow. Ja. Det er flot. 17% på den samlede vandmængde. Og det er 915 kroner om året. Og taget i betragtning af, at jeres eksisterende armaturer, inden vi byttede dem ud, de var 5 år gamle, så er vi faktisk rigtig godt tilfredse med det her resultat. Det er vi overrasket over. Det viser jo bare, at hvis man kigger lidt i den energibesparende retning, så er der faktisk penge at spare på de nye designs også. Jeg er overrasket over, at tallet er så stort faktisk, da vi jo har rimelig nye armaturer i forvejen. Så det er bare flot. Altså jeg synes, at det er en super flot besparelse, vi har fået. Absolut. 1000 kroner på et år, det er rigtig flot.